Legoland Billund Resort 2.0 er egentlig en videreførelse af det samarbejde, vi har haft igennem nogle år nu mellem Legoland og Givskud Zoo og Lalandia. Og det vi har gjort i den nye version af resortet er, at vi også samarbejder aktivt med Billund, Vejle og Kolding Kommune, og derigennem får fortalt hele den historie om de mange oplevelser, vi kan tilbyde til børnefamilieturister her i området. Det er jo så utrolig vigtigt at skulle arbejde fælles om et mål, når man tænker på resorttanken. Og derfor så er det jo sådan noget som at netværke, som vi jo virkelig gerne vil støtte op omkring. Men det handler også om at opnå nogle rigtig gode kompetencer, hvor at nogle af de specifikke turismekompetencer fremstår. Og det er jo det, der også er særligt ved det udbud, vi har lavet her til Legoland Billund Resort. Det er, at det er meget målrettet turisme. Men det, der faktisk sker nu, det er jo, at tiden er moden til, at man faktisk får et netværk i gang, og man får arbejdet med resorttanken, og at både de små og store spillere i området kan se, at det faktisk kunne give noget på bundlinjen, så man forøger faktisk indtjeningen ved at spille sammen. Dem, der i virkeligheden bestemmer, om det her projekt bliver en succes, det er den uformelle ledelse. Hvem er det i det her projekt? Det er jer. Det, jeg synes er så stort i Legoland Billund Resort historien, det er jo rent faktisk, at vi har 3 kæmpe store aktører. Vi har Legoland, vi har Lalandia, vi har Givskud, som faktisk går sammen og deler deres succes. De har jo et resort i forvejen, det findes jo. Men de går ud og tilbyder oplandet at være en del af festen. Dels fordi de gerne vil have flere gæster til byen, men også fordi de gerne vil give gæsterne nogle flere oplevelser. Og derfor synes jeg, det er så fantastisk, at de faktisk går ud med et tilbud her, sammen med kommunerne, sammen med Oplevelsernes Academy, sammen med Udviklingsfonden, og laver en kompetence, men også en samarbejdsudvikling, der for ingen penge faktisk kan gøre, at alle de spillere, der er, alle de virksomheder, der er, alle de restauranter, der er, alle de hoteller, der er, kan få meget mere volumen, meget mere forretning for nye gæster, samtidig med, at de faktisk får noget brændstof til også at skabe en større energiforretning. Jamen altså, Økolight er jo en mindre aktør i det her spil, men jeg kan sagtens se os i det her samarbejde. Vi har, selvom vi ikke bruger mange penge på markedsføring, og der er slet ikke markedsføring i udlandet, så har vi alligevel 3, 4, 5.000 udenlandske turister om året. Og vi vil gerne have flere. Vi arbejder på forskellige sprogversioneringer hos os af hensyn til de udenlandske turister. Jamen, jeg synes, det er godt, det er bredt ud, så vi små og mindre virksomheder også kan være med, fordi vi har også noget at byde på. Hvor jeg for eksempel siger, at de gode oplevelser kan man måske få ind ved mig, man kan få noget viden. Så jeg synes, det er rigtig godt. Der er ingen tvivl om, at samarbejdet med de 3 kommuner kommer til at bidrage med en ekstra dimension til resortet. Det vi går ud og aktivt viser, de dejlige naturoplevelser, de gode byoplevelser og også de historiske tilbud, vi har i området rundt omkring vores destination, det skaber nogle ekstra reasons to go for vores turister. Så i sidste ende skulle det meget gerne give os nogle flere turister, og det er også klart, at den opbakning, vi har fra både de 3 kommuner og også fra regionen i form af medfinansiering, gør også, at vi kan komme ud med et marketingtryk, som bliver endnu større på markederne. Så ekstra marketing og forhåbentlig i sidste ende ekstra gæster til glæde for os alle sammen.